Hej alle sammen. Jeg skal fortælle jer lidt om supplerende varer og komplementære varer. Og her har vi to supplerende varer. En barbermaskine og en skraber. Og de supplerer hinanden, fordi at det er to produkter, der har samme egenskab. De kan udføre samme job. Men det er ikke det samme. Og her er to komplementære varer. En lysestage og et lys. Og de er komplementære varer, fordi de komplementerer hinanden, og det vil sige, at for at lysestagen den fungerer ordentligt, så skal der et lys i, som er her. Og det er ligesom det samme med en tandbørste og tandpasta. Eller med supplerende varer, så kunne det være en kniv og en gaffel. Cool. Det var det.